Ja, så har jeg lige fået syet sådan en ekstra wulst ovenpå den eksisterende wulst på Leo Corner. Og den er vendt modsat, således at den passer lige nøjagtigt ind i markisen. En tulemarkise, om det står her. Nu er lige nøjagtigt til at finde. Så ser vi fantastisk i markisen herhen af. Hej. Så har jeg monteret Leo Corner på en van, og det er gået rigtig fint. Der er en højde på 2,38 meter op til skinnen. Det er sådan lige det, der minimum skal være. Det går rigtig fint i forhold til døren her, og det var nemt at få i skinnen op med en ekstra rullplacering, og det kører rigtig fint. Så er vi lige på en anden vogn, der er en lille smule højere op, men til gengæld så er døren noget tættere på, kan man sige, markisen. Men når man lige kigger her, og man har hævet en lille smule i fronten, så går det faktisk også ganske udmærket i forhold til højden på både sejl og det hele. Bum! Og der er døren egentlig så langt op, så hvis døren er åben, kan man ikke rulle markisen ud. Men trods det, kan corneren sagtens være her. Fantastisk. Genialt. Hvem har dog fundet på det? Sådan en smart ting. Det er hurtigt, og det er nemt, og det fungerer. Og jeg ved godt, det er en selvsnigelse at sige det, at man kunne skubbe den frem og bruge den som dørmarkise hele vejen hen. Men så kræver det, at man lige ruller markisen ud over døren, og så lader corneren stå der. Du må forestille sig det, at markisen er rullet sådan 30 cm ud, og så har man stadigvæk corneren på, og så går den fri af døren. Og så kan man rykke corneren helt frem i skinnen. Det er genialt at have det læhjørne til stole og borde og hygge. Ja, så står jeg lige hos Vejle Caravans. Der har jeg lige monteret verdens fineste læsejl. Og det er jo rigtig godt her, både til vans og til campingvogne og alt muligt andet autocamper, fordi det kan stå fuldstændig frit, uden at røre ved selve vognen. Og det er hurtigt at montere, det er nemt at sætte op. Derudover har jeg så også monteret mit fine Isabella Leo Cozy Corner. Også her på en van, hvor jeg ved hjælp af en ekstra lille tricks med at få syet en ekstra lille wulst på wulsten. Så kan den gå direkte i markisen op. Det er ikke dyrere end at købe et adapterkit, som man egentlig skal bruge for at køre ned i markisen. Så kan man lige så godt gøre det for det. Så virker det rigtig problemløst. Og den står rigtig fint, således at døren den uhindret kan gå helt op. Der giver et fantastisk lille hyggehjørne her, hvor man kan sætte og hygge sig lidt. Bum, der har vi det. Så det er ret genialt. Den hænger simpelthen op i markisen her for oven. Stængerne ligger i en lomme, så den sætter rigtig fint fast heroppe. Både inden for enden, der er ikke nogen beslag eller noget som helst at skrue i vognen. Det eneste vi har gjort, det er, at vi har lige rullet markisen ud, kørt den i skinnen og rullet markisen ind igen. Meget enkelt. 3 stænger, stof, markise, så står den der.